Vi er meget, meget stolte her i DR's kororkester over at blive nomineret til den her fine Diversity-pris. Fordi for os er mangfoldighed og talent fuldstændig afgørende for vores virksomhed, vores kunstneriske det vi kommer med rent kunstnerisk, når vi arbejder. Mangfoldigheden inden for korsang giver sig udtryk i, at man har mange forskellige input, man har mange forskellige stemmer, man har mange forskellige måder at se musikken på, og musikken kan give et fællesskab blandt mange forskellige typer mennesker, som er meget unikt. Vi har alle sammen vores stemme, og vi har alle sammen et godt bud på at lave musik os sammen. Målet med mangfoldighed og talent er at kunne levere det absolut allerbedste, når vi går på scenen. Og det er uanset om det er vores kor eller vores orkestre. Mangfoldighed er vigtigt for os, fordi vi tror på mennesker. Og vi tror på, at alle vores medarbejdere har noget unikt at bidrage med til vores forretning. Og vi ser, at forskelligheden er vigtig, fordi det skaber dynamik, og det skaber noget kreativitet, som er vigtigt for, at vi fortsat kan udvikle os som virksomhed og nå vores ambitiøse mål. Hvis man skal lykkes med en mangfoldig virksomhed, så tror jeg på, at det allervigtigste det er, at den øverste ledelse har det her forankret i deres mindset. Og på den måde bliver det aldrig en diskussion om man skal være mangfoldig, men hvordan man bliver mangfoldig. For vores vedkommende handler det om ikke at gøre tingene komplicerede, men at gøre det på en simpel måde, hvor man engagerer sig i det lokale samfund, som man er en del af. Også kigger på, hvad er det for nogle udfordringer, man i forvejen har, og så starter der og tager det som udgangspunkt. Så det ikke bliver en anden agenda, men den bliver integreret med den agenda, man i forvejen har. Jamen, vi er meget stolte over at have fået nomineringen. Vi har arbejdet med CSR og i det hele taget arbejdet med at være en ansvarlig virksomhed gennem rigtig mange år. Så vi er meget stolte af at have fået den her anerkendelse og blive nomineret. Jeg tænker, udover at vi også er glade og stolte, så er vi også ydmyge, fordi det er en rejse, vi er på med at blive i endnu højere grad en divers virksomhed. Vi tænker ikke, at vi på nogen måde er i mål med det. Men vi har fokus på det, vi arbejder med det, og det her det er jo et skulderklap i forhold til at fortsætte den rejse. Vi tror først og fremmest på, at det er at arbejde med talent i bredden, altså at arbejde med alle vores medarbejderes talent, og at udvikle det, at det har værdi, både i forhold til at skabe en god arbejdsplads, men også i forhold til at skabe nogle gode resultater, øge innovationskraften i virksomheden. Så vi arbejder med, at alle har talent, og at det talent skal udvikles.